Velkommen til Munkebjerg Business Park. Fra kørsel 50 på motorvej E20 leder der ind på en af de travleste indfaldsveje til Odense. Til venstre ser du grunden, hvor det nye supersygehus opføres. Og nederst ser du Forskerparken, der ligesom Syddansk Universitet udvides betragteligt. Lige på den anden side af indfaldsvejen kommer Munkebjerg Business Parks markante kontorhuse til at ligge. Direkte ud til lyskrydset, hvor Niels Bohrs Allé og Munkebjergvej krydser hinanden, opføres et eksklusivt kontorhus med masser af parkeringspladser. Du kan leje fra 700 til 5.300 kvadratmeter. Barfod Group udvikler et 125.000 kvadratmeter stort grundareal med fokus på kvalitet, bæredygtighed og funktionalitet. Med en bebyggelsesprocent på blot 60 er der god plads til de kommende kontorhuse og til Munkebjerg Parks eksklusive boliger, der opføres på den øvrige del af grunden ned mod Fredskoven. Letbanen forventes klar i 2020, og der kommer en station inden for god afstand. Etape 1 består af et kontorhus på 5.300 kvadratmeter, og den kommende etape 2 giver mulighed for op til 8.000 kvadratmeter kontor og hotel. Vær i god tid og få skræddersyet dit nye og topmoderne kontorlejemål.